Say it loud, say it clear, refugees are welcome here. Say it loud, say it clear, refugees are welcome here. Det her er ikke det Danmark, jeg elsker. Det her er ikke det Danmark, vi kæmper for. Jeg håber, det her snart stopper, og vi elsker jer, og vi vil altid holde med jer. Vi har Alma i 4C, og vi synes ikke, at det er okay, at hun skal sendes tilbage til Syrien. Fordi alle mennesker betyder lige meget. Vi elsker jer rigtig meget, og vi kæmper sammen med jer sidst, og vi er her til at hjælpe jer. Vi er på Flakhaven ved Odense Rådhus den 8. oktober 2021. Nogle hundrede odensanere, mest skoleelever fra Tarup Skole, er mødt frem for at udtrykke deres støtte til en herboende syrisk familie, der for kort tid siden har fået en besked fra Udlændingestyrelsen om, at de ikke kan få forlænget deres opholdstilladelse, og at de skal forlade Danmark senest den 23. oktober. Og jeg synes, det er virkelig synd, at de alle sammen skal sendes hjem. En besked, der har fået skolekammerater til tre af familiens fire børn til at arrangere en støttedemonstration. Jeg blev faktisk virkelig ked af det, fordi at min far, han har selv været i flygtningelejr, og så blev jeg meget rørt. Ja, det forstår jeg godt. Jeg var i Sverige, der fik det at vide af nogle venner, og jeg var meget rørt over det, fordi jeg synes, det er forfærdeligt. Jeg synes, det er forkert af Danmark at gøre sådan noget. Jeg troede, at Danmark, der var flygtningen velkommen, men åbenbart ikke, hvilket jeg synes er meget forkert. Det er meget vildt at se, hvor mange der er kommet, og jeg synes, det er meget fedt, at jeg har valgt at bakke op om det. Så det her med, at politikerne de tager sådan nogle beslutninger her, det kan I slet ikke forstå? Jeg forstår det godt, men det er ikke okay. Det, de siger, at der ikke er mere krig i Syrien, men krigen, det farlige, det stopper jo først efter noget tid. Så der er stadig farligt dernede, og der er stadig risiko for, at der kunne ske noget, og det er ikke okay. Altså, vi har en chance for at i det mindste prøve at stoppe risikoen, og det er derfor, vi gør det her, fordi vi ikke er enige med noget af det. Familien Al-Akhmad, der kom til Danmark som flygtningen fra diktatoren Assads regime, fordi faren Hassan nægtede at gøre militærtjeneste midt i en blodig borgerkrig, fik bevilget et midlertidigt ophold i 2015, og har siden da bestræbt sig på at blive en del af det danske samfund, hvor begge forældre i dag er i arbejde, imens børnene er under uddannelse. Jeg er bange, fordi den er ikke okay i Syrien, og vi skal starte helt forfra, hvis vi skal komme tilbage til Syrien. Og jeg tror, vi har ikke mere liv, hvis vi skal gå derover. Siger de to ældste børn, Lin og Hanin, der har svært ved at se sig selv tilbage i Syrien, hvor der endnu ikke er varig fred efter mere end 10 års brutal borgerkrig. Der er nogle af min fars og mors familie, der er i fængsel, så de vil have begge familier sådan i fængsel, så det bliver sådan lidt det kan godt være, at vi kommer ind i fængsel. Det er hele det danske samfund, der har problemer. Men da den nuværende udlændinge- og integrationsminister Mattias Tesfaye i juni 2019 ønskede at demonstrere Socialdemokratiets nye stramme udlændingepolitik, så blev der iværksat undersøgelser af muligheden for at hjemsende omkring 900 syriske flygtninge til den provins, der er kontrolleret af diktatoren Assad og hans sikkerhedsstyrker. Et regime, der ifølge FN's flygtningeorganisation, EU, USA's udenrigsminister og NGO'er som Amnesty International, anses for at være et usikkert sted for flygtninge at vende tilbage til. De hjemvendte flygtninge, de bliver standset og skal igennem sådan en sikkerhedstjek, og det er syriske sikkerhedsfolk, der står bag de her tjek, og det er de samme mennesker, der har stået bag massive krænkelser af menneskerettighederne, altså har sendt folk i fængsel vilkårligt, har tortureret og mishandlet dem, og selvom man har papirerne i orden, så kan man ikke være sikker på, at man ikke netop bliver arresteret og fængslet og så mishandlet eller forsvinder sporløst. Så det er stadigvæk meget farligt at vende tilbage og meget usikkert, også i Damaskus-regionen. Sagde Lisa Blinkenberg, seniorrådgiver i Amnesty International til Odense Sær Rødt i april måned. Regimet har kontrol over 70% af Syrien. Et synspunkt, der i juni blev bekræftet af Lars Erslev, der er seniorforsker i global orden og migration ved Dansk Institut for Internationale Studier. Regimet betragter dem, der er flygtet fra regimet, som forrædere.
uanset hvad de siger. Ja. Det kan godt være, at de siger, at de skal da bare komme tilbage. Men det er jo folk, der har sagt til regimet, ved hvad, vi vil ikke være her. Vi tager væk, og nu bliver de så, hvis de kommer tilbage, så er risikoen, og der kommer der en vilkårlighed ind, der er jo ikke nogen garanti for, at de bliver forfulgt af regimet, men der er en meget stor risiko for det. Vores præsident, han er en morder, og vi gider ikke tilbage til landet. Jeg går i parallelklasse med Mazar, og jeg synes ikke, at det er okay, at hun skal hjem. Jeg er her i dag for at vise, at der også er politikere, både i Odense, men også på Christiansborg, som ikke synes, at det her er i orden. Men tilbage til Odense Centrum fredag den 8. oktober, hvor overvejende skolekammerater, men også en enkelt folkevalgt politiker, var mødt frem for at sige fra over for nogle uforståelige beslutninger, hvor Danmark som et af ganske få lande vil returnere flygtningen til et regime, man hverken har diplomatiske forbindelser eller hjemsendelsesaftaler med. Jeg synes selvfølgelig, det er stærkt at møde så mange unge mennesker, som har en holdning. Men det er jo ikke kun en holdning, det er faktisk også nogle følelser. Og det er jo nok det, som nogle Christiansborg-politikere ikke har helt med ind i regnestykket, at de familier, de mennesker, som de gerne vil sende hjem og sende ud af landet, de er faktisk blevet nogle andre menneskers venner og skolekammerater og kolleger. Så derfor så betyder det noget, når man sender en familie ud, som har et netværk, som familien i Odense har. Det her er ikke det Danmark, jeg elsker. Det her er ikke det Danmark, vi kæmper for. Jeg håber, det her snart stopper, og vi elsker jer, og vi vil altid holde med jer. Som nævnt, så har Danmark hverken diplomatiske forbindelser eller hjemsendelsesaftaler med diktatoren Assads regime. Så derfor kan familien Al-Ahmad, to voksne og deres fire børn, se frem til et ophold på ubestemt tid i et udrejsecenter, medmindre de får medhold i en anke til flygtningenævnet, der som udgangspunkt har ignoreret de internationale advarsler om, at Syrien ikke er et sikkert sted, men som på den anden side har forlænget opholdstilladelserne for mænd mellem 17 og 47 år, der kan blive tvunget i militær tjeneste i Assads hær. Jeg synes også, at det var rigtig sejt, at der kom så mange folk. Jeg troede ikke, at der ville komme så mange faktisk, men jeg blev overrasket. Så jeg vil bare sige tak for alle dem, som kom, og jeg er virkelig glad for, at det kom. Ja. Det forstår jeg godt. Og så bare lige til allersidst, hvad håber I så ligesom for fremtiden? Fordi den ser jo sådan lidt usikker ud for jer, sådan som det er lige nu. Ja, men altså selvfølgelig håber vi, at vi bliver her og bliver ved med vores uddannelse og vores liv her, fordi vi føler os en del af Danmark. Tak for jer alle sammen, fordi vi spod ikke, at der kommer så mange mennesker som jer. Tusind tak.